Det der er super lækker hjerte på. Jeg ser ikke så meget af den her. Wow. Det er så flot, mand. William, kom og kig. Nu kom ikke så tæt på. Kom og kig, hvad hun laver. Sko på. Den har magnet. Det er ikke magnet. Det er noget. Ikke så tæt på, venner. Man kan godt bruge det. Wow, hvor har I store øjne? Ikke så tæt på, William. Ikke så tæt på. Ja.